jeg hørte det første gang nogensinde i hele mit liv, da Mark, som spiller trommer i Belgien nu, fortalte mig, at han var røget med i det her band, som var ret morsomt. Det var nogle gamle drenge, som havde været aktive primært i 80'erne og var begyndt at spille igen. Om jeg ville høre det, så sagde det ville jeg selvfølgelig godt. Og jeg synes faktisk fra dag 1 af, det var mega fedt. Jeg kunne genkende elementer, og jeg kendte jo også Joy Division og alt det der, og kunne med det samme høre, at der var noget der. Så jeg tænkte, de har gang i noget af det rigtige her, som jeg så er en del af, som jeg så senere blev en del af, ja. Men jeg tror nu mere, at det var bare fordi, at de synes at Mark skulle have en legekammerat. Når man siger, at de må være belgier, så er det sådan, folk, de stusser ører. Det er noget, de kan huske, og det synes jeg er sjovt. Så er der hele baggrundshistorien for, hvorfor det blev til, at de må være belgier. Som... Det er jo i virkeligheden en kæmpe tilfældighed, som handler om, at jeg rejste i USA og sammen med Niels. Vi var i Santa Cruz i Californien og skulle ind og høre, når vi snakker om bandnavne, et band, der hed The Tokyo Negroes på Santa Cruz Universitet. Og vi blev væk fra de folk, vi var sammen med. Vi havde selvfølgelig kørt i bil, fordi campus lå lidt uden for Santa Cruz. Og vi skulle så vente på bussen, da koncerten var over, og der var hang en plakat i busstopstedet med de film, der blev vist denne måned. Og der var der en film, der hed If It's Tuesday, It Must Be Belgium. Og det fandt jeg så kryptisk, at jeg hævde den del af plakaten ned og tog det med hjem. Og så fandt jeg senere ud af, at det er en amerikansk film, der handler om amerikanske turister, der rejser rundt i Europa, og de ved bare ikke, hvor de er, medmindre at de kigger i rejseplanen. Og det passede jo fint ind i tidlige 80'ers fremmedgørelsesretorik. Man talte jo meget om, at folk var fremmedgjorte dengang, så det passede jo fint til sådan nogle unge mænd med guitar. Men det er sådan, det er en rigtig dårlig amerikansk komedie. Ja. Det må man sige. Ja. Det er ikke så godt som Love Boat. Eller noget men, Sound of Music, som jeg så forleden dag for første gang i mit liv. Er det rigtigt? Hvad siger I så? Ja. Det var Ian Curtis' yndlingsfilm. Var det det? Ja. Der er også nazister i, så det giver jo god mening. Vi mødtes i miljøet i tidlige 80'er i Aarhus, og der var der jo flere steder i Aarhus, hvor den lille gruppe af folk, som spillede punk og new wave og ny rock og noise punk og hvad ved jeg, mødtes, når de ikke spillede, og drak øl og snakkede om musik, og der mødtes vi jo på kryds og tværs, og der mødtes Jesper og jeg. Jeg mener, at Maika og Niels og jeg, vi sådan jammede lidt og havde et orkester. Og Jesper ville gerne være sanger, men han havde ikke et orkester. Men han havde til gengæld en tekst, han hævde op af lommen, selvfølgelig. Og så kendte jeg Maika. Og du kendte også Maika, ja. Kendte Maika, og så havde jeg selv været med i en del af punkmiljøet, og havde spillet i forskellige, nej ikke forskellige bands, men nogle bands, blandt andet i et band, der hedder Jesse and the Squint Eyed, hvor jeg spillede bas og havde sunget. Min bror spillede guitar, og så havde vi Martin Fasting på trommer. Og det var sådan, jeg synes, det var enormt sjovt at spille bas og synge, men jeg havde ingen tekster, så det var 100% vrøvlevers.
fra ende til anden. Og så synes jeg særligt, at der var nogle af de bands, som dukkede op der i begyndelsen af slutningen af 70'erne og 80'erne, som havde, de havde en, altså ikke bare punk-attitude, men de havde en ekstra intensitet i deres fremførelse, som var dragende på en måde, altså som man har lyst til at sige, det har jeg også lyst til at være en del af. Og det er klart, altså der er ingen tvivl om, at Joy Division og Ian Curtis, de enkelte videoer, man så på daværende tidspunkt, var en kæmpe inspirationskilde for at tænke, det har jeg lyst til at være med til at lave noget, der minder om det. Og til trods for vores delvis humoristiske navn, så Joy Division, The Cure, Echo and the Bunnymen, alle de her første bølge post-punk bands, de udviste også en ufattelig seriøsitet. De tog virkelig deres musik alvorligt. Og det var utroligt attraktivt, at her var nogle enormt unge mænd, som virkelig tog deres musik super alvorligt. Og samtidig, selvom at nogen mener, at der var en masse sortsyn, så var det jo også en stor fest. Og det ville jeg også gerne være med til. Selvom vi ikke rigtig spillede, altså nogle af os har måske fået lidt pianoundervisning, da vi var yngre, men for mit vedkommende var den største musikalske inspiration i virkeligheden de første musikbiblioteker, der blev etableret i midt-70'erne, hvor jeg lånte alting, og det var på en måde en forberedelse til at spille musik. Men i den periode, der var det jo, der skulle man jo først gå på musikskole i 2 år, og så kunne man måske danne et band med inspiration fra noget West Coast eller prog rock eller hvad ved jeg. Men lige pludselig så var der den her fantastiske eksplosion af ekspressive unge mennesker, som tog deres métier super alvorligt, selvom de måske ikke var sådan teknisk dygtige endnu. Det blev man jo så efterhånden, altså fordi at når man tog noget alvorligt, så lærte man sig også sin métier. Og det gik vi sgu bare i gang med. Flugten i blodet strømmer igen. Man må gerne hjemmes ven. Kom, verden, kom hjem igen. Kom til verden, til liv igen. Lokalet var noget, der dukkede op. Altså, jeg kan ikke huske, at jeg var opsøgende i forhold til det. Jeg synes bare huske, at jeg fik at vide, at der var noget der. Jeg har det lidt, men det er så også lidt en rendning om koncerter. Der var nogen, der kom og sagde til mig, at jeg skulle spille en koncert et eller andet sted. Men det måske, altså jeg var ikke, altså de må være begge blevet dannet af 14 år. Og da vi ender det, der er jeg så 17-18 år eller sådan noget lignende. Ikke? Så altså, der var nogen, der gjorde det for mig. Så jeg havde ikke nogen rendering. Jeg tror, Jacob, du sørgede for nogle koncerter? Nej, jeg sørgede ikke for nogen koncerter, fordi det var lige præcis sådan, at det vi gjorde, det var, at vi havde et øvelokale, og vi øvede, og så gik vi i byen og havde et netværk. Og i det netværk var der nogen, der kendte nogle andre. Så var der telefonnumre, og nogle gange var der nogen, der spurgte, for eksempel en aften, da jeg stod på Himmelblå, der dukkede Henrik Møll op og spurgte, om vi ikke ville komme til Randers og spille support for SOTS til et arrangement der. Ungdomshuset i København, der var nogen, der henvendte sig. Musikcaféen. Jeg kan ikke huske, at jeg gjorde noget opsøgende arbejde omkring det. Det var altid noget, der kom via fra Jan Larsen for eksempel, der havde udgivet. Så var der de her, så var sådan de der store festivaler over 2 dage, hvor vi også spillede på nogle af dem, ikke? Altså hvor altså ja. De var jo opsøgende i forhold til hvilken som helst slags musik eller i det miljø. Du oplevede vel, at der alligevel var på i nogle af de bands du spillede, at der var en interesse for at prøve at promote det. Ja, helt klart. I større omfang, at det var der ikke for vores vedkommende 10 år tidligere. Nej. Nej, der tror jeg også, den store forskel er i mere sådan den der punk, du ved, og som du siger, der var ikke nogen, der gjorde noget overhovedet aktivt. Det var, har der så været i de ting, vi har været meget seriøse og meget aktive, og det har så kastet lidt af sig i ny og næ. Så på den måde har det været anderledes, det er fuldkommen rigtigt. Før man kastede sig ud i at lave de der vinylplader, altså singler, så var der kassettebånd.
Og det var der adskillige fra Aarhus, der lavede, altså omkring Jens Valo, og der var også en, der hed Ingolf, der Moral lavede kassettebånd. Men også End of Your Garden lavede kassettebånd, og der var forskellige andre. Men på et eller andet tidspunkt, så kom der en interesse for at prøve, kunne man ikke prøve at lave en vinyl? Og der er det så enig, i en vestestand, jeg laver os med det replikmusik, i hvert fald i en jysk sammenhæng, eller aarhusiansk sammenhæng, som starter det Haderslev som udgangspunkt. Og der er vi så nummer tre i rækken af de singler, der bliver udgivet på det der lille pladeselskab. Den første single. Som i øvrigt hedder, at det tirsdag må det være Belgien. Ja. Før vi så tog derhen, hvor vi lavede pladen, der tog vi et sommerhus i Mols Bjerge. Og lavede musikken. Det er rigtigt. Ja. Jeg husker ikke, at de ligesom var der i forbindelse med pladen, at vi simpelthen lavede dem til pladen, men det er i hvert fald en god historie. Nej, vi øvede dem, altså vi finpudsede dem, øvede dem op, og var parate til, at vi kunne gå i studiet. Maika var kæreste med Troels for Warm Guns, som var et populært New Wave-orkester fra Aarhus, og de var kendt i hele landet. Og han havde en forbindelse til et studie i Horsens. Og vi havde pengene til at tage en weekend til Horsens og indspille. Men når vi havde lejet et studie i Horsens, så regnede vi også med, at der var forstærkere. Det var der ikke. Vi indspillede line direkte ind i pulten med vores instrumenter. Og så mixede ham, der havde studiet, som vi ikke kan huske, hvad hedder, Tommy måske, og Troels pladen. Det gjorde de, mens vi var ved at pakke det hele sammen. Der blev sådan mixet. Vi mixede, og ved at pakke det sammen, fordi vi skulle nå de sidste tog fra Horsens til Aarhus. Fordi vi skulle nå at se Black Flag. Ja, og så kom vi i øvrigt for sent til Black Flag, at de var færdige. Ja. Men det er rigtigt. Og jeg tror såmændt også, at mastereringen fandt sted med samme lejlighed. At vi skulle have det der bånd med hjem, ja, for at du kunne sende det. Jeg mener, det var til Sverige. Det er til Sverige, og de sendte et prøvetryk, ja, og vi var ikke tilfreds. Nej. Så vi fik et nyt prøvetryk, som vi var tilfredse med, og vi betalte lidt ekstra penge for det. Og vi fik så 400 eksemplarer, som Jan Larsen fik, og de blev udsolgt. Og så fik vi nogle koncerter i kølvandet på det, inde i Musikcaféen for eksempel i København, og sikkert også i Aarhus og op i Aalborg. Så var der ikke. Ja, så blev jeg blev interviewet til rockredaktionen, tror jeg det hed, live på P3. Med Jens Neum, eller hvad? Det var Jens Neum faktisk. Og så fik vi spillet vores plade, eller et nummer, på P3 én gang. Og det var jo en kolossal succes. Altså at have opnået det. Ja, fordi det var det. Jamen, mere fik man jo ikke dengang. Nej. Man fik omtale, og så blev man spillet én gang, med mindre at man spillede Baccarat, eller hvad det nu hed. Yes, ja, men det var altså, man sad jo også og lyttede til de der programmer. Ikke? Ja, dengang, der tunede man ind på bestemte programmer, fordi man tænkte, her er der nogle eksperter eller nogle personer, der ved noget om, som fortæller noget interessant. Og det gjorde de som regel også.
næste ambition var at lave en LP. Og jeg kan huske, efter at vi havde spillet på Musikcaféen i København, hvor koncerten var blevet optaget, der sendte jeg den koncert til CBS, fordi at Ballet Mikalik netop var blevet udgivet på, altså som det første danske band fra vores miljø, var blevet udgivet på et multinationalt selskab. Og der tænkte jeg, at den retning, der går vi også. Jeg sendte et kassettebånd med koncerten, uredigeret og umastereret, direkte til CBS, Jan Dehner, eller hvad, hvem det nu var. Og du fulgte aldrig op på det? Nej, det var lige præcis min pointe. Og så tænkte jeg, de henvender sig, hvis de er interesseret. De henvender sig aldrig. Det er sikkert røget direkte i papirkurven. Ikke? Jeg tror, jeg kan også huske, at jeg lavede måske den samme koncert, det kan jeg faktisk ikke huske, men jeg via Per Frost fra Gnax også fik distribueret det videre til Peter A.G. Nielsen og sådan noget lignende, fordi jeg tænkte, det kunne være, at Genlyd var interesseret i det. Men de synes, det var for mørkt og for dystert. Så det blev ikke til noget. Der var ikke meget rytmehands over De må være bælger i nogle af 80'erne. Vi har en lille connection, som er meget langt ude. Vi har spillet et band sammen med Mark i øvrigt, der hed Snuff Cameraman, som blev produceret af Lars Top fra Sort Sol, som var SOTS før i tiden. Ikke? Jeg tror altså ikke, han nåede at være med i SOTS, Lars Top. Nej, det gjorde han vist ikke. Men ham lærte vi meget af. Altså, han var jo sindssygt ambitiøs, også på vores vegne. Så ham har vi jo sådan, altså meget musikalsk, vil jeg sige, primært musikalsk, har vi suget meget til fra ham. Sådan, have styr på dit gear, og have styr på det. Og der har jeg lidt på fornemmelsen, at den gamle skole der, det var sådan et, der fandt man en bas, og så spiller man ligesom knudret med en skruetrækker, du ved, så var det bare fedt og sort det hele, ikke? Hvor vi er mere sådan en skole, sådan, tror jeg, at der skal være lidt mere styr på det og tjek på det, og så kan man gakke ud. Tror jeg er en af de store forskelle. Jamen, det tror jeg også er en meget, altså det er en stor forandring fra 80'erne til 90'erne. Ja, at der har, og det kunne man jo også se på hele den der grunge-bølge, den danske grunge-bølge. Det var jo igen en flok drenge, der havde lært at spille på efterskolen, ikke? Jo. Som satte sig på den. Jo, og det var vi jo også en del af, altså, så der er det hele hænger jo sammen. Men igen, som sagt, jeg tror, det der postpunk kom først ind i min sådan, bevidsthed, altså faktisk meget senere, og altså, som du siger, Echo and the Bunnymen og Joy Division og alt det der, det er ikke noget, jeg er vokset op med. Men det er noget, som til min helt store glæde er kommet og fylder mere og mere. Halv og vrede, naked. Ser du tiden gå, inden nyt er nyt igen. Ser du tiden gå, inden nyt er nyt igen. Tilbage i sin tid, der var det primært mig, der skrev det. Jakob skrev nogle af teksterne, og der er et af dem, som hvor et af numrene, hvor vi stadigvæk spiller det. Det er ingen tid, det er Jakob, der har skrevet det. Men ellers har jeg skrevet alle de andre tekster, som de må være begge til de numre, de må være begge spiller. Også den dag i dag. Så alle teksterne er skrevet af mig. Jeg tror egentlig ikke, man tænker særlig meget, men er mere ambitiøs med at finde ud af, om der er nogle bestemte ord, nogle billeder, der kan harmonere sammen, som taler lidt ind i noget af det, man har læst et andet sted, eller hørt sig frem til på nogle inspirationskilder, enten på engelsk, hvor man ligesom mentalt oversætter det. Kunne det være det billede, der kunne bruges på en eller anden måde? Og så bliver det egentlig sådan lidt mere en surrealistisk proces i virkeligheden at prøve at skabe de her tekster. Hvad fungerer, hvad fungerer ikke? Jeg tror nok, jeg oprindeligt var meget, meget opmærksom på, at det var nogle ord, der skulle ligge godt i munden på mig. Så jeg har aldrig sådan prøvet at sætte mig ned og skrive et langt digt, og så sige, nu er det sådan set fuldendt, og nu sætter vi musik til. Og så
så når man står tilbage med sådan 8 linjer, som hænger sammen i en eller anden forstand, når man skal synge, så begynder man at file på dem, for at finde ud af, kan man skubbe en eller anden form for tematik ind i dem. Og så begyndte vi på et tidspunkt at holde nogle DMVB-middage, hvor vi så, og der var Mike også med, og vi forsvor hver gang, at vi nogensinde skulle begynde at spille igen. Og det holdt vi sådan set troligt fast i rigtig, rigtig mange år. Ja, fordi at vi virkelig kiggede på det som noget, vi havde i vores ungdom, og som tilhørte ungdommen, og som vi ikke skulle røre ved, fordi at det var unikt. Og stod der. Men så købte du en guitar. Så købte jeg en guitar, ja. Og så fortalte jeg det. Og så det begynder også at komme en ekstra person ind i det, fordi så er det min datter Alma, som begynder at figurere, fordi hun vil gerne være lydtekniker og give os mulighed. Altså, vi får muligheden via hende at lave en demo. Og der mangler vi så til den demo, der mangler vi en trommeslager, og vedkommende, som har det der studie, kommer og siger, jamen jeg kender en trommeslager, det er Mark. Så jeg mødes med Mark om fredagen til en lille jam session nede i det der studie, og så dukker Jakob og Niels op om lørdagen, hvor vi så indspiller 3 numre, og vi så får Alma mulighed sammen med den der, ham der har studiet, får mulighed for at mixe de der 3 numre, som vi så har lavet. Og der kommer Mark så med ind i det, og så går der et halvt år mere, hvor vi så laver den næste demo sammen med Tanja Vesterby, som også har været med i Armstrong, som er i gang med uddannelse på det rytmiske musikkonservatorium til musikproducent, at indspille nogle ekstra demonumre i det studie. Og så begynder det sådan ligesom, det kunne da godt være, det var mere interessant det her, og så er det, sommeren efter, så går vi så i studiet og indspiller 13 numre med Mark. Ja, Mark, han er jo min gamle skolekammerat fra gymnasiet, og vi startede med at spille sammen i 5-6 i et band, der hedder Snuff Cameraman, sådan meget punk-inspireret, som vi fik lavet Danmarks dyreste debutplade, Lars Top som producent ude i Sweet Silence med Flemming Rasmussen. Det er et helt kapitel for sig selv, og jeg tror, vi brugte 1 million kroner på den plade. BMG, kæmpe selskab, tror vi solgte 800-900 eksemplarer af den plade der. Kæmpe fiasko. Så ham har jeg spillet sammen siden dengang. Og så senere i bandet Raising Ape og så videre, spiller stadig sammen med ham i dag. Det er så derigennem, at Mark kommer. Det er min connection til Mark, en gammel skolekammerat. Han er så med i et andet band, som øver ved siden af det studie, hvor vi spiller, som er også en for Raising Ape. Et tredje band, ja. Et tredje band, hvor der også er en for Raising Ape med der, ikke? Så det er sådan lidt inden for familien, og så er det, at vi kommer til, at da vi skal så spille første gang, og der kan jeg se, at jeg kan ikke multitaske, jeg kan ikke synge de der sange og huske dem, og spille den guitar, som jeg er indspillet, og så er det så, vi hører om Stefan ikke vil være med, og så er du så fuldbyrdet medlem der fra september 19, hvor vi spiller den første koncert. Ikke? Så vi kunne mærke, at det her, det kunne vi godt, og det var værd at genopsøge, og vi brugte så 2-3-4 måneder til at lave en lille håndfuld sange, som vi så gik i demostudiet med op på Østerbro. Til at blive sand igen. Hvad er det for en gnist, der sætter os i gang? Altså, hvis man kigger på sådan et nummer som Sand Igen, som er på den første plade, som er altså, internt i bandet, kan man sige, at vi leger lidt med, at det er vores sådan, parafrasering af Black Sabbath.
Det kan vi godt finde på at sige. Men sådan som jeg husker det, som det er opstået, det er, at jeg havde på et tidspunkt sat mig derhjemme, og så havde jeg hørt Raw Power, og så tænkte jeg, hvis jeg skal lave et guitarriff, der minder om det første nummer på Raw Power, hvordan vil jeg så gøre det, uden at det lyder som Raw Power, eller er inspireret af det? Og det er sådan en tilgang til det, hvor man lader sig inspirere af det, der er vores fællesnævner. Altså Iggy Pop and the Stooges har spillet en væsentlig rolle, hvor man tænker, okay, det er noget af den lyd, men det kunne være interessant at prøve at bringe videre. Og det, det tror jeg, sådan, det tænder et eller andet imellem os, at vi har de der konnektorer, om man vil, musikalske sådan referencer, og vi har også på et tidspunkt talt lidt om, at vi kuraterede lidt musik, som vi godt kunne lide, at vi tog sådan lidt for forskellige hylder, og så prøvede vi at kombinere dem, og så se, om der kom noget ud af det. Og fordi vi tager dem for nogle hylder, som vi alle godt kan lide, så er der en eller anden fælles gnist eller fælles nævner for os. Det er i hvert fald sådan, som jeg lidt har oplevet det. Men, og så er der jo en sound, som er den sound af os tre, og den måde, vi spiller vores instrumenter på. Og så er der det faktum, at vi synger på dansk, som gør, at de her elementer til sammen er den gnist, som igen og igen antænder os, og som vi antænder, og som bliver til den musik, vi laver. Jamen altså, når der er et nyt nummer, så for mit vedkommende som nyt medlem, så er det her band anderledes forstået på den måde, at jeg føler, jeg er meget fri rolle. Jeg kan næsten spille, hvad fanden jeg vil. Og der er ikke nogen hævet pegefinger eller... Ej, prøv lige noget andet, eller sådan noget. Det er meget, fordi man har ligesom en idé om, hvis du synes, det er fedt, så er det fedt. Og det er super fedt for mig, at have den frie rolle der. Vi er alle frie til at byde ind med, hvad vi synes. Vi har også oplevet, at vi har nogle numre, som vi har komponeret igennem, og vi har indspillet, men vi holder op med at spille dem. Og det er ligesom måske også en del af det her, det overordnede eksperiment, at man så bevæger sig ud i det sted, nogle ukendte steder, hvor man prøver nogle ting af, og så ser vi, det kunne da være meget sjovt, hvis der kom nogle trompeter på, ikke? Eller der er noget klaver eller lignende, men det kan godt være, at vi ikke spiller numrene igen senere, fordi at det er ligesom noget andet, der driver os frem efter. Altså helt overordnet, så synes jeg, at de må være begge, at bedre band nu, mere professionelt, også mere musikalsk, mere udfordrende, søgende, end det var dengang. Vi er jo i dag på et niveau, hvor vi rent musikalsk og teknisk er meget bedre funderet, end vi var, da vi kastede os ud i det i de tidlige 80'er. Ja, for det er jo spændende det der med, hvis nu man siger, hvis ikke I havde stoppet i 86, havde det så lyt, som det gør nu, fra 86 til 90, hvad fanden ved jeg? Eller er der været et kvantespring, hvor man har sprunget noget over? Ja, der er jo sket noget først og fremmest, fordi at vi hver især er blevet væsentligt ældre og har oplevet utrolig mange ting, som på en eller anden måde gavner musikken. Jeg har selvfølgelig... Med teksterne har jeg skulle tage stilling til, hvordan jeg vil ligesom lægge oven på det, jeg lavede dengang som 14-18-årig, og nu står jeg så i 50'erne. Jeg kan jo ikke ligesom gøre det samme, men jeg kan måske godt prøve at tænke mig selv ind i, hvordan jeg vil nogle af de sådan sproglige... æstetiske tilgang eller sådan verbale tilgang, og det har jeg prøvet at tilegne mig lidt igen. Og det var jeg meget bevidst om på den første plade, at jeg tror, der er rigtig få af ordene, som er mere end tostavelse. Og det var simpelthen, fordi jeg ville prøve at gøre det så enkelt som overhovedet muligt i udtryksform. Og det var et benspænd. Det er også en del af processen. Vi var unge poeter, der var bevæbnet med guitarer,
Det var simpelthen, hvad vi var. Så vi var med på en bølge, som jeg personligt betragtede som utrolig livsbekræftende, til trods for, at den var sort. Jeg kommer mere fra den der, altså den rene punk, altså Iggy and the Stooges og Sex Pistols og Ramones, og du ved, som måske var lidt mere en fest. Altså det galt om, selvfølgelig der var det sorte, og det galt om at se cool ud og alt det der, ikke? Men det var altså også noget med at tage stoffer, og det var noget med at drikke igennem, og noget med at have en fucking fest, ikke? Og det har jeg så taget lidt med her, ikke? Men hvad skal jeg sige, altså... Det sjove er, at vi spiller jo stadig nogle numre, som I spillede tilbage i 4, 5, 6 og 80. Spiller vi den dag i dag. Og jeg må skulle sige, jeg synes, vi rammer en åre. Måske ikke sådan en tidsrejse, men det er nogle gange, når jeg står og spiller de der numre, så er det virkelig sådan, okay, det her, det er fra en svunden tid. Uden at være sådan gammeldags eller være sådan corny på nogen som helst måde. Jeg synes, der er stor forskel på de tre plader. Men den tredje plade er, det er måske den mest pågående af de tre plader i en vis forstand. Det er en lydmur, der kommer og vælter ned over dig. Den er, ja, og det er jo så Jespers datter Alma, som er nogen af 24, som har mixet. Synes jeg, at man kan høre, at her der er nogle friske unge ører, ikke? Som bringer det et sted hen, så hvor de andre to, de foregående to plader, ikke kommer hen. Og det synes jeg er et kæmpe plus. Altså jeg synes, den lyder sindssygt godt. Altså det er det bedste, belgierne nogensinde har lavet. Så har vi så også fået den mastereret af en tysk fyr, der hedder Ralf Milberg, som også har fingeren på pulsen på det tyske. Han laver mange tyske bands, undergrundsbands og sådan noget. Så han ligesom har sat sit præg på den, at da, altså, den kommer godt ud af højtalerne, og men Alma synes jeg skal have cadeau, fordi det er sjovt at høre det der sådan nogle gamle stodder, som også bliver behandlet af 24-årige ører, hvad hun hører og ser i verden og så videre og så videre, og det har givet det her resultat, som jeg synes er blevet rigtig, rigtig godt. Det blev faktisk skrevet i 1982 og indspillet i, ja, det ved jeg ikke, i år eller sidste år, så 40 år gammel. Måske taler jeg for mig selv, men det handler om at komme ud og spille. Det er vigtigt at komme ud og få den fornøjelse, det er, og koncentrere sig om sin musik og levere den forhåbentlig for nogle mennesker. Ambitionen er at arbejde sig længere og længere ind i, at det kan lade sig gøre både økonomisk og kunstnerisk i virkeligheden. Og det, der synes jeg egentlig, at vi på en eller anden måde er på vej hen. Jeg er altså lidt anderledes. Jeg synes egentlig, den sjoveste del af processen, det er at lave numrene. Men det er min tilgang til det. Det, jeg synes egentlig, det er det, der giver mig kigget. Det er at prøve at få de der elementer til at falde sammen. Så er det jo selvfølgelig en ekstra gevinst, hvis man også kan komme ud og spille det. Jeg kunne godt forestille mig, hvis det er sådan, at der ligesom blev alle spillesteder blev lukket ned, så ville jeg bare fortsætte med at lave musik, og så kan det være, at det vil komme en dag på kassettebånd. Ja, det er helt sikkert. At det kunne lade sig gøre. Smart igen. Ja. Men for mig er det ikke nok. Altså det er også et kick for mig at lave numrene. Men jeg er nødt til at have et par kicks til, for at det skal være tilstrækkeligt tilfredsstillende. Men nu har jeg måske også en længere historie omkring det at spille musik live, og det har altid for mig været ligesom kronen på værket og Men jeg kunne godt tænke mig, det er fint at komme ud og spille, men jeg kunne godt tænke mig, at det også bliver at spille ude på anderledes måder, end vi har gjort det. Altså,
Jeg kunne godt forestille mig sådan nogle lo-fi sessions i virkeligheden, hvor vi spiller på maramba og hvad vi har, altså, og hvor det næsten er akustisk, men hvor man prøver numrene af på forskellige måder og ser hvad kan egentlig holde og hvad kan ikke holde. Egentlig bare, fordi hvis du vil have den der oplevelse af hele tiden at komme ud og kommunikere musikken til et live publikum, så bliver man måske også nødt til at tænke i nogle andre former end bare det der, hvor man så står på den høje scene, og der er virkelig amplifiers i ryggen, ikke? Jo, det er bestemt også en mulighed. Det er meget sjovt at høre, fordi jeg synes, det kan være... Det kan godt være hårdt at lave numre, det kan godt være hårdt at være ude at spille, men at indspille plader og sådan noget, det synes jeg jo er rigtig sjovt. Ikke? Fordi der er man ligesom, der har du øvet numrene, der er det hårde arbejde gjort, og nu kan du så indspille og være fed på din egen fede måde osv. osv. Jeg kan også godt lide at spille live. Der er tit, hvor man kører langt, og man får ikke rigtig det ud af det, man vil have. Til gengæld, når du så spiller en koncert med mange mennesker, og det går godt, så er det jo det bedste overhovedet, så er det jo alle pengene værd. Men at indspille plader det med det her band, det synes jeg er skidesjovt. Altså. Der er en kreativ kunstnerisk tilgang til det, forstået på den måde, at det er det, du oplever, når du er i studiet. Det er også det, du kan opleve, når du står på scenen. Det er også det, man kan opleve, hvis det er sådan, at man tager alle de her lidt hårdslående numre og laver dem om til, at du spiller dem på et lo-fi sted eller sådan noget lignende og prøver det af og ser, om det fungerer på den måde. De ting, det er jo at være med i en kreativ proces. I 2006 blev vi opsøgt af nogle folk fra Odense, som ville genudgive vores single plus koncerten fra Musikcaféen fra 1983. Og den blev udgivet på CD. Ja, den blev udgivet på CD og mastereret til CD af Jens Valo. Og nogle år senere er der et amerikansk pladeselskab, der får fingrene i det og udgiver den første single med de tre numre som 12-tommer EP i en ny mastereret version med lidt mere sådan moderne bund i. Og på den anden side er der End of Your Garden. Og det blev så udgivet i 2010, så i årene op til, at vi besluttede, at vi ville danne eller gendanne os selv, Der var vi jo nødt til at forholde os til, at vores musik blev genudgivet over flere omgange. Og jeg tror, at det har været en medvirkende faktor til, at vi alligevel synes, at vi, det kunne vi sgu godt genbesøge. Jamen, jeg kan huske, at jeg blev... Det har så været måske 2007-2006 eller sådan noget, da CD'en kom, der blev interviewet i Danmarks Radio, fordi... Hvad var det her genkomsten af 80'erne? Hvorfor var det blevet interessant igen? Ikke? Jeg tror, at noget af det, man talte om dengang, det er, at vi var jo relativt blåøjet. Vi gik til det på den måde, som vi nu engang gjorde, men det gjorde faktisk, at der var en snært af autenticitet over det. Det er også interessant, at her, hvor vi er udkommet med de to første albums efter vores gendannelse, at vi er ramt lige ned i en revival af postpunk, hvor der er en hel masse unge danske bands, som spiller postpunk, og hvor vi jo er blevet flere steder hyldet for at være den ægte vare. Men det viser da i hvert fald, at vi bliver betragtet som noget autentisk fra en tid, der var, og som stadig gør sig gældende i dag. Jeg vil bare sige nu, når du breaking news, den næste plade, jeg ved, hvordan den skal indspilles. Ja. Den skal indspilles som jeres første, den skal indspilles på en dag, den skal mixes samme dag, den skal mastereres samme dag. Der har vi den. Ja, det har vi. I lo-fi koncert. Back to the roots.